og velkommen til Campus Vejles information omkring uddannelse i praktikcenter. Mit navn er Mona Søndergaard, og sammen med min kollega Marianne Bækman er vi praktikpladskonsulenter på Campus Vejle. Udover at vejlede i praktikpladssøgning, så vejleder vi altså også om uddannelse i praktikcenter. Og det er i den forbindelse, den her lille film er lavet. Jeg går ud fra, at du snart er færdig med din HG, HGS eller HHX af praktikpladssøgning, men har måske ikke fundet en praktikplads endnu. Så skal du overveje, om det her med praktikcentret måske kunne være et godt alternativ for dig. I løbet af den næste lille kvarters tid vil jeg fortælle en hel masse omkring praktikcenteruddannelse. Hvad for nogle uddannelser kan man tage? Hvor lang tid tager det? Hvor kan man tage dem henne? Hvad får man i løn? Og hvad skal der til for at blive optaget? Jeg håber, når du har set den her lille film igennem, at du bliver meget klogere på, hvad praktikcenter går ud på, og at kan se, at det måske kunne være en rigtig god plan B for dig. Lad os prøve at kaste os ud i det. Ja, som sagt, så er det her med praktikcenter, det er altså et tilbud til dig, som er ved at være færdig med et grundforløb, men som ikke har fundet en praktikplads endnu. Det er jo så heldigt her på de merkantile uddannelser, at vi har det, der hedder uddannelsesgaranti. Og det vil sige, at når man har taget et grundforløb, så er man altså også sikret at kunne tage et hovedforløb, altså praktikdelen med. Og det er jo her praktikcentret kommer ind i billedet, fordi hvis ikke man kan finde en praktikplads ude i en virksomhed, jamen så har man mulighed for at blive optaget i praktikcentret og få sin uddannelse der. Og det er faktisk fuldstændig den samme uddannelse, man får, om man er i et praktikcenter eller ude i en virksomhed. For til alle uddannelser, der findes der en praktikplan med en liste af mål for, hvad man skal lære i løbet af uddannelsen. Og de praktikplaner er så fuldstændig de samme, som man bruger i praktikcentret, som man bruger ude i virksomhederne. Så du skal altså ikke være bekymret for, om du får en uddannelse af en dårligere kvalitet, for det er faktisk ikke overhovedet tilfældet. Og samtidig så ser vi faktisk også, at det her med et ophold i et praktikcenter, det er sådan en midlertidig ting, fordi det er faktisk kun meningen, at du skal være der, indtil du finder en praktikplads. Så det er ikke tanken, at du skal tage hele din uddannelse i praktikcenter, det er meningen, at du skal være der, indtil du kommer ud i en virksomhed. Og hvilke uddannelser kan man så tage i et praktikcenter? Ja, man kan tage de 3 store merkantile uddannelser, kontor, detail og handel. Og inden for hver uddannelse, der er der altså nogle bestemte uddannelser, som udbydes i skolepraktik. Inden for kontor er det kontoradministration og kontor generelt. Inden for detail er det salgsassistent. Inden for handel er det handelsassistent med specialsalg. Det betyder altså, at hvis du gerne vil være lægesekretær eller dekoratør, så er det ikke muligt at tage det i skolepraktik. Samtidig så er der også mulighed for at komme i praktikcenter, hvis man kommer direkte fra HG1 og vil ind på en trin 1 uddannelse, altså tage det, der hedder kontor og service, butiksmedhjælper eller kundekontaktcenter. Der er så også det, der er lidt specielt ved skolepraktik, at når man starter her i praktikcentret, jamen så selvom man faktisk kommer med en HG2, har adgangskravene til f.eks. administration, så skal man stadigvæk starte på trin 1. Så man starter på kontor og service det første år, og på andet år er man på administration, sammen med butiksmedhjælper det første år, salgsassistent det andet år osv. Den eneste forskel, det er kontor generelt, som er 2-årig, og hvor der ikke er nogen trin 1, så der starter man fra starten af på kontor generelt. Hvor lang tid skal man så være i lære? Jamen det er fuldstændig det samme, som hvis man var ude i en virksomhed. Og det vil sige, det kommer altså an på, om man kun skal have en trin 1 uddannelse, så er det selvfølgelig 1 år, og skal man have hele uddannelsen, så er det 2 år. Der er mulighed for at være elev på deltid, hvis du af en eller anden grund ikke kan arbejde på fuld tid. Så kan man få nedsat sin arbejdstid, og så regner man ud, hvor lang tid man så skal være i lære. Så kan det være, at din læretid den bliver på 2,5 eller måske 3 år. Til gengæld så får man også nedjusteret lønnen tilsvarende, for man får jo desværre ikke det samme for at arbejde på færre timer, som dem, der arbejder fuldtid. Og nu har jeg allerede egentlig sagt det her med løn, og der er jeg nødt til at starte med at korrigere mig selv, for man får faktisk ikke løn, når man er i skolepraktik. Man får det, der hedder skolepraktikydelse, som udbetales helt automatisk af skolen. Skolepraktikydelse er altså ikke noget med SU at gøre, og det er heller ikke elevløn. Og som du kan se, så er lønnen på 6.951 kroner per måned. Og det er altså også væsentligt mindre, end du ville få, hvis du var ude i en elevplads i en virksomhed. Det er selvfølgelig for at sørge for at holde motivationen i vejret i forhold til hele tiden at blive ved med at være praktikpladssøgende og gøre, hvad man kan for at finde en elevplads. Det er cirka det samme, som man får, hvis man er uden uddannelse, altså SU med SU-lån, eller hvis man skulle som ung er på kontanthjælp. Det er også cirka samme niveau. Her er man så til gengæld i gang med sin uddannelse. Der er ikke en særlig takst, hvis man er over 25 eller noget af den stil, eller forsørger eller noget. Det er alle sammen får det samme. Til gengæld er der mulighed for at få noget befordringsgodtgørelse. Hvis du har mere end 10 km hjemmefra og hen til skolepraktikken, så kan man få dækket 90% af billigste offentlige transportmiddel. Og det er altså også, selvom du måske kører i egen bil, så er det stadigvæk den samme takst. Det er noget, man søger om via skolepraktikken, når man nu er startet i praktikcentret.
Hvis du forsørger, så er der mulighed for at søge det, der hedder børnetilskud til forældre under uddannelse. Det er noget, man søger i jobcentret. Og hvor meget du helt præcis kan få, det kan jeg altså ikke svare dig på, men det vi har regnet os frem til, det er, at enlige forsørgere kan få ca. 2500 kroner om måneden, ikke enlige forsørgere kan få ca. 700 kroner i måneden. Men altså tag fat i jobcentret, for det er der, du skal søge om det, og det er dem, der ved noget om det. Når man er i praktikcenter, så kan man komme ud i det, der hedder virksomhedsforlagt undervisning, eller VFU. Og VFU skal tænkes lidt ligesom praktik, altså at man laver en aftale med en virksomhed om, at man kan komme ud i praktik ude ved dem i 4 uger, og så er man i stedet for at være i praktikcentret, så er man altså ude i virksomheden. Så overtager virksomheden oplæringsansvaret, og det vil sige, at den her praktikplan, jeg nævnte før, den har man med ud i virksomheden, og så er det virksomheden, der krydser af, hvad man har lært der. Man er stadigvæk elev i praktikcentret, det vil sige, at man får skolepraktikydelse, og når man er færdig med den her VFU, jamen så er det tilbage i praktikcentret igen. Der er mulighed for at forlænge det, hvis det giver mening. Som udgangspunkt, så er man altså 1 måned det samme sted. Men hvis det giver mening, og man lærer noget osv., så kan man faktisk forlænge det op til 3 måneder. Men det skal altså være fordi, at man lærer mere der, end man ville gøre, hvis man var i praktikcentret. Det er praktikcenters opgave at finde de her VFU'er. Men har du selv noget netværk eller nogle forslag til, hvor du gerne vil i VFU, jamen så er det selvfølgelig noget, vi indgår en dialog om, og på den måde hjælper hinanden med at få lavet for dit forløb. Man kan faktisk godt sammensætte hele uddannelsen med en stribe VFU'er. Man skal bare være opmærksom på, at man selvfølgelig skal ind på skoleophold undervejs, ligesom man skulle, hvis man var ude i en virksomhed. Så der kan man selvfølgelig ikke være i VFU på det tidspunkt. Og det er jo faktisk lige præcis derfor, jeg synes, at du skal vælge at komme i praktikcentret, når nu du er færdig med dit grundforløb. Fordi de her VFU'er, de er altså rigtig, rigtig gode. Fordi når du har været ude i en virksomhed i 4 uger, har gjort det rigtig, rigtig godt, de har lært dig at kende, du har lært dem at kende, så nogle gange så sker der jo det, at de ringer til os og siger, at den her elev kan vi jo slet ikke undvære, hvad kan vi gøre? Og så er svaret simpelt, I kan ansætte ham eller hende, og det vil sige, at så overgår du jo fra at være i praktikcentret og i skolepraktik, så overgår du til en restlæreplads, og det vil sige, at så er det elevløn, og det er virksomheden, der har ansvaret for dig resten af din elevtid. Det er der, du så skal være resten af din elevtid og blive uddannet færdig. Og den her måde, det virker faktisk. Vi kan se, at efter cirka et halvt års tid, når man har været i praktikcentret der, jamen så har cirka 50% af de elever, der er startet, har faktisk fundet en restlæreplads. Og det er rigtig mange af dem er takket være de her VFU'er. Så derfor så er det et godt argument, når det er, at man skal ud og sælge sig selv. Man sælger sig selv på mere end bare det, man kan skrive på et stykke papir i en ansøgning. Ja, og hvor er det så, man kan komme i praktikcenter henad? Der findes praktikcentre over hele landet, og hvis vi starter med kontoruddannelsen, så findes de her i Syddanmark, i Vejle hos os, Odense, Kolding, Aabenraa, Esbjerg. Hvis man skal lidt længere nordpå, jamen så kunne det være Aarhus, Silkeborg, Grenaa, Randers, Viborg, Skive, Struer og Holstebro. Eller hvis man vil op til Nordjylland, så kunne det være Aalborg eller Hjørring. Hvis man gerne vil til Sjælland, så hedder det Hillerød, Køge, Valby og København, og hvis man har en idé om, at man gerne vil til Bornholm, så kan man også komme det i Rønne. Så står du for at skal flytte, eller har du lidt langt til Vejle, jamen så er der altså mulighed for at blive optaget i praktikcenter andre steder. Du skal være opmærksom på, at din tilmeldingsseddel skal stadigvæk sendes til din egen skole, altså der, hvor du har taget din HG eller HX, og derfra sender vi den så videre til det praktikcenter, hvor du gerne vil optages i. Hvis du gerne vil inden for detail, så er det de røde ringe, og det kan du igen hos os i Vejle. Det kunne også være i Odense, Aarhus, Aabenraa, Næstved, Esbjerg, Aalborg, Herning eller Køge. Hvis du gerne vil inden for handel, er der knap så mange muligheder. Det er de blå ringe, og det er i Kolding, Aalborg, Sønderborg eller Aarhus. Og der skal jeg lige nævne, at hvis du vælger at komme til Sønderborg, så er det altså på handelsskolen i Mommark, og der kan man altså bo på skole hjem samtidig. Og hvad skal der så til for at blive optaget i praktikcentret? Ja, man skal leve op til det, der hedder EMMA-kriterierne. Og EMMA, det står for står for egnet, det vil sige, at man skal have bestået sin HG eller HHX. Man skal være mobilfaglig, det betyder altså, at man skal have søgt praktikpladser inden for alle de merkantile uddannelser. Det vil sige altså både handel, kontor og detail. Uanset om du måtte være helt klar, hvor du vil gerne på kontor, eller du har kun adgangskravene til at komme ind for detail, så skal du altså have søgt inden for de andre uddannelser. Også selvom du måske har begrænsninger af revalident eller andet. Du skal have søgt praktikpladser inden for alle uddannelserne. Du skal også være mobil geografisk, det betyder, at du skal have søgt praktikpladser i hele Danmark. Det er jo sådan, når man er i praktikcenter, så er man på en eller anden måde lidt på offentlig forsørgelse, fordi det er jo selvfølgelig det offentlige, der driver de her praktikcenter og sørger for økonomien bag. Og så kan det ikke nytte noget, hvis vi et sted i Danmark har en masse ledige praktikpladser, og et andet sted er nødt til at forsørge en masse i praktikcenter. Så derfor så skal man altså være mobil geografisk.
Sidst men ikke mindst, så skal man også være aktiv søgende. Og det betyder, at man skal have søgt alle de praktikpladser, man overhovedet kunne komme i nærheden af. Når jeg skal kigge det igennem, så siger jeg i hvert fald minimum 20. Det kan ikke nytte noget, man står bagefter og har søgt 5 praktikpladser og synes, det er synd, man ikke har fået nogen praktikpladser. Sådan fungerer det altså ikke. Man skal have søgt meget mere. Og når vi nu er lige ved det her, så skal jeg også sige, at i hvert fald hvis du bor i Vejleområdet, så har jeg altså en forventning om, at du har været meget aktiv søgende i både, selvfølgelig Vejle by, men også vores nabobyer. Horsens, Fredericia Middelfart, Kolding, udad mod Billund, Grindsted osv. Det er alle sammen byer, man kan komme til inden for kort transporttid. Så der skal du have været meget søgende, mens jeg selvfølgelig ikke forventer, at du er lige så aktiv søgende, måske den anden ende af landet. Du skal leve op til de her Emma-kriterier i hele din uddannelsestid. Og den tid har vi, når du starter i praktikcenter. Så hører du meget mere omkring, hvordan fungerer det her. Så skal du også vide, at fra du er færdig med din HG eller HHX, så skal der gå en måned fra den dato, til du må starte i praktikcenteret. Der er altså lige lagt en ferie ind. Det kan godt være lidt træls, når nu man er klar til at starte op, men det er ikke noget, vi har bestemt, og det er sådan, det desværre er. I den måned, der skal du fortsætte med at være aktiv søgende og gøre, hvad du kan for at finde en praktikplads. Det er jo lødeløsningen det her, det skal vi altså holde fast i, så derfor så skal du selvfølgelig blive ved med at gøre, hvad du kan for at finde den her endelige virksomhed, hvor du kan være i lære. Hvorfor skal du så vælge at tage din uddannelse i praktikcenteret? Ja, jeg tror, du har forstået, at jeg synes, at det er en rigtig, rigtig god idé. Men udover det her med VFU og praktik osv., at der er god chance for at få restlæreplads, så derudover er der jo også nogle andre ting. Jamen først og fremmest så laver du jo noget, du er i gang med din uddannelse samtidig med, at du er praktikpladssøgende. For det er faktisk rigtig vigtigt, når man er i praktikcenteret, at man hele tiden er praktikpladssøgende, og det er også noget, man får hjælp til og får tid til at være. Samtidig så lærer man jo noget, man får nogle kompetencer, som kan bruges til noget. Det vil sige, at for eksempel hvis du er inden for kontorfaget, så lærer du jo at bruge nogle IT-programmer, som du måske ikke nødvendigvis har lært på din HG, men som virksomheden er rigtig glad for, at du kan noget om. Så det du lærer er selvfølgelig noget, der passer ind i din uddannelse. Måske lidt bedre end det du kunne lære, hvis du var ude i nogle af kommunens aktiveringsprojekter, hvis nu du skulle på kontanthjælp. Samtidig så har du også noget at stå op til hver dag. Og hvis du har prøvet en periode ikke at have det, så ved du godt, at i starten er det selvfølgelig meget fedt at kunne få lov at sove længe, men på et tidspunkt så er det altså lidt trist, at der ikke rigtig er noget, der venter på en. Så det her med at have noget at stå op til, det skal man absolut ikke undervurdere. Og sidst men ikke mindst, så får du jo nogle kollegaer, nogle at være sociale sammen med. Selvfølgelig så skal der arbejdes i arbejdstiden, men i pauserne er der jo selvfølgelig mulighed for at snakke sammen. Og det er jo alle sammen nogen, der er i samme båd som dig, så man kan jo selvfølgelig også spare lidt med dem og sige, jamen hvad er det, man kan gøre, når nu man ikke har fundet den her praktikplads. Gode idéer til, hvor man kan søge hen og så videre. Du skal være opmærksom på, at det her tilbud om at komme i praktikcenter, det er altså et tilbud, du kun får én gang. Og det gives nu her i forbindelse med, at du er ved at være færdig. Det er altså ikke et tilbud, du kan få igen senere, og det vil sige, at hvis du ombestemmer dig om 2-3 måneder og siger, det vil jeg forresten gerne alligevel, så kan jeg altså ikke tage dig ind. Det er et engangstilbud, som er lige nu og lige her. Du kan til gengæld altid melde fra igen, så hvis du vælger at tilmelde dig nu her, og så kan det jo være i løbet af den næste måned, du kommer til at det har du ikke lyst til, du finder måske noget andet arbejde eller noget, så kan du altid melde fra. Men du kan altså ikke komme om en måned og sige, det vil jeg gerne alligevel. Hvordan bliver du så tilmeldt? Ja, sammen med den mail, hvor den her film, eller hvor linket til den her film den er, der er der vedhæftet en tilmeldingsblanket. Den skal du printe ud og udfylde, og så skal du sende den eller aflevere den på skolen senest en uge fra den dato, hvor du har modtaget den her mail. Efterfølgende så vil du modtage en anden mail med en vejledning til, hvad der skal til for at opfylde de her Emma-kriterier, hvordan du skal dokumentere det. Og sidst men ikke mindst en dato for, hvornår du skal møde ind på skolen til en samtale omkring optagelse. Skulle du nu, efter at have set det her igennem, have nogle spørgsmål omkring det her med praktikcenteruddannelse og skolepraktik, så er du altid velkommen til at kontakte os. Marianne og jeg, vi kan kontaktes på den mail, der hedder praktik@campusvejle.dk, og ellers så kan du kontakte vores praktikcenterleder Lilian Holm på lho@campusvejle.dk eller telefon 72 16 27 01. Jeg håber, efter at have set det her igennem, at du er blevet klogere omkring praktikcenteruddannelse, og håber meget, at vi ses. Held og lykke med praktikpladssøgningen.